Hej og velkommen til en lidt anderledes video. I dag vil jeg gerne give et shoutout til Kaptajn Lasergun, som har lavet en parodi af the phrase how to save a life. Det er en Minecraft sang, som I kan se her, den kører i baggrunden med en click me tekst henover. Og gå lige ind på hans video der og se videoen, fordi den er altså virkelig den er virkelig noget værd at se. Jeg sad lige selv og så den inden fra Downsays channel. Han havde skrevet shoutout, ligesom jeg er i gang med nu, så han fortjener helt sikkert en hel masse views og subs på den sang der. Det er så godt lavet det der. Andet har jeg ikke lige at sige, så jeg lader lige sangen køre i 20 sekunder mere, og så ses vi i en episode senere. Hej hej. You think it's the best. This is Minecraft. I need to build some more. Just one more block, then that's it, I'm off. And little did you know, you've been up all night. This is Minecraft. Prepare to lose your life.